Så vi er ankommet til Sunde. Vi er hjemme ved Basel lige nu, som skal vise os området og fortælle os lidt om området. Så nu står den på 13 dage. Ude i ingenting. Og som I kan se, så er der dejligt vejr at starte på. Beautiful, huh? Vi er lige blevet sat af bas. Det er her, hvor vi skal prøve at finde et sted at være. Så vi lige smidt vores ting her under den her tarp, for det regner. Og så skal vi bare gå rundt og så finde der lige et sted, der lige tiltaler os. Nu har vi fundet et sted, hvor vi kan sove første nat, hvor vi har rindende vand lige herovre bagved, så der er mulighed for at få noget drik. Vi har ikke taget vand eller mad med, så det skal vi skaffe under turen. Nu skal vi ned og hente vores tasker, hvor vi lagde dem. Så er vi hen ved vores ting igen, så nu skal vi have de resterende ting med hen til der, hvor vi har lagt Davids taske. Og så må vi se, om vi skal hike videre i dag. Vi er kommet en lille smule på afveje. Vi valgte at gå en anden vej, end vi gjorde tidligere. Så vi skal over den å her med alle vores tasker. Der er ikke nogen steder, man kan gå over den, sådan umiddelbart. Men vi er gået så langt langs den å her nu, at vi ikke vil vende om. Så nu er David lige i gang med at så prøve at lægge en pind over, som vi kan bruge som et sidste trin til at krydse åen. Så kom vi op med de sidste ting til de andre ting, og det er her, vi skal lave vores midlertidige shelter. Det regner, og det tordner, og det var en rigtig, rigtig hård hike herop. Så lige blevet lavet lynhurtigt midlertidigt shelter, så vores ting er i tørvejr. Nu skal vi lige have hængt nogle hængekøjer op, og så skal vi ud og se, om vi kan finde noget mad. Vi nåede sgu lige at få sat noget op, inden regnen den kom igen. En ordentlig by. Så det er sgu rart nok, at alle vores ting de er tørvejr. Heldigvis er der masser af blåbær her i området. Næsten hele skovbunden er dækket af blåbær. Og ellers så er der en sø omkring 1 kilometer herfra, hvor der forhåbentligvis er nogle fisk. Nu vil I se et par bær. Hvad? Nu vil I se et par bær. Hvad der er? Det skal også ikke. Det er fandme også flot her. Det er en af de få steder, man kan høre fugle der. Ja, det er nemlig. Vi har lige prøvet at fiske lidt, og det gik ikke så godt. Men nu er klokken ved at være lidt over 9,
Og vi har ikke pandelamper med, så vi skal også tilbage til campen, inden det bliver mørkt. Det tager vel lige en halv time, 45 minutter at komme frem. Så er vi tilbage ved vores lejr efter en mislykket fisketur. Og det ligger nok 5 liter vand deroppe. Og 5 liter vand derovre. Og min hængekøj er gennemblødt. Men i det mindste har vi noget vand at drikke der. Og så må vi jo få genetableret. Nå, så fik vi genetableret lejren. Og nu skal vi sgu egentlig bare sove og få hvilet os lidt inden i morgen, hvor vi forhåbentligvis kan få lidt mere at spise, end vi har fået i dag. Men vi vil lægge os ind, og så ses vi i morgen. Godmorgen. Så er det dag 2. Solen skinner, så vi er lige i gang med at prøve at se, om vi kan få tørret noget af vores tøj fra i går. Var du frisk, David? Nej, jeg skal lige vågne. Jeg skal lige strukke ud, kan jeg mærke. Okay. Det var rigtig godt for mig. Jeg tænker, jeg vil gå over og finde nogle blåbær. Det er heldigvis ikke det værste, man kan spise. Nå, hvordan går det med fiskeriet, David? Vi lærer. Det vil jeg sige. Ja, det er en god måde at sige det på. Ikke? Jo. Det er første gang, vi får det her. Ej, det var tæt på. Det var det. Hold. Hvad makser på snoren, Luca? Ja. Det er godt nok. Jo. Det ved jeg ikke, det håber jeg da. Så nu er jeg lige på vej over, så se om jeg kan finde den snor, vi lige har forsøgt at kaste over med en sten, så vi kan sætte garn ud. Men vi bliver nødt til at fange nogle fisk snart. Vi har kun fået samlet set måske 200 kalorier eller noget af den stil på 2 dage. Så det er selvfølgelig alt for let. Det er sådan nogle steder her, man skal passere hele tiden, hvor man skal stå på våde glatte sten og gå over på en anden våd glat sten. Den her gang gik det godt. I går der kunne man gå på stenene, man kan se nede i vandet der. Og i dag er de altså dækket af rigtig meget vand. Vi bliver sgu nok nødt til at så svømme over, hvis vi skal have det net over på den anden side. Desværre. Der er en stålorm eller et eller andet hernede. Så blev det tid til lidt aftensmad. I dag har vi fået blåbær både til morgenmad, til middagsmad og til aftensmad. Er det godt? Ja, det er mega godt. Det er det. Men det er ikke sikkert, at det bliver ved med at være. Nej. Det er anden dag, og vi har stadig ikke lykkes med at fange nogle fisk. I morgen rykker vi campen ned til en sø, og så må vi se, om vi har heldet med os der. 3. gang, lykkens gang. Så blev det dag 3, og vi lige stod op, har lige spist en ordentlig omgang blåbær igen i dag. Men ellers så skal vi til at pakke vores ting, og så skal vi ned til en ny sø og en større sø, hvor vi håber på, at vi kan fange nogle fisk i dag. Vi har virkelig brug for noget andet end blåbær snart. Så vi har flyttet vores ting ned til søen, hvor vi skal lave vores nye camp. Her har vi lige noget rendende vand. Vi har stort set ikke fået noget vand i dag. Jeg har kun lige fået 2 mundfulde, inden vi gik i morges. Ja, sådan ser det altså ud. Så er vi ankommet til det sted, hvor vi skal sove i aften. Og vi har vandet lige herude, hvor vi skal forsøge at se, om vi kan fange nogle fisk. En del frem herude. Ja, det er godt nok. Hvad for en vej går det? Den vej. Ja. Fint. Vi har fanget vores første fisk.
Fuck, det er lækkert. Det er fucking lækkert. Hvad for en fisk er der, tror du? Jeg tror, det er de der aborer der. Ja, det må det være. Der er sådan nogle små pigge på. Og jeg har været i gang med at lave sådan en lille... Også en patio fiskefæld her. Man kan ligge over en lille å, en lille vandløb. Så det skal vi også have prøvet. Men jeg tror, det der fiskegang der, det er virkelig vores primære måde at finde mad på herude. Jeg får snakket, det er nedkøbet. Ja, det får vi styr på. Vi laver både lige efter eller andet. Okay. Vi har lige fået 2 fisk mere i nettet. Så har vi lige været over at sætte en fiskemulighed mere op, som er monteret til det træ. Og til det træ, der er der så 4 kroge monteret på. Og så må vi se i morgen, når vi rykker den op, om der er nogle fisk på de kroge. Vi skal have fisk i aften, så Berthe bliver vores salat. Og David han er ved at lave fantastiks. Så skal vi i gang i det bål, David. Ja. Så har vi fået gang i vores første bål på turen. Og det betyder, at der skal laves fisk om et øjeblik. Så er vi klar til at spise aborer og diverse bær. Det er sgu da ikke helt tosset, det der. Så fik vi lidt at spise. Det var virkelig lækkert. Der er rigtig mange ben i, men det er jo en del af det. Vi gemmer lidt bær til i morgen, og så vil vi ellers bare stille og roligt begynde at tænke på at kravle i seng. Der er også ved at være halvmørkt, som I kan se. Så blev det dag 4. Vi har ikke sovet specielt godt i nat. Vi har sovet på jorden, så vi har haft besøg af en masse insekter og myg. Og, man har vågnet rigtig, rigtig mange gange. Og ja, det har bare generelt ikke været en særlig god nat. Så energiniveauet det er ikke så godt i dag. I hvert fald ikke her fra morgenstunden af. Men nu får vi lidt bær, og så skal vi op og hente de resterende ting op i den gamle lejr. Og når vi har hentet dem herned, så kan vi for alvor begynde at slappe af, fordi så er vi ligesom det sted, vi skal være. Så er vi tilbage ved den nye lejr igen med de resterende ting. Og vi er ved at sætte vores hængekøjer og tarps op, så vi forhåbentlig kan få en bedre nats søvn i nat end sidste nat. Jeg føler ikke, det der fisk i går, det gav så meget. Altså til i dag. Nej, ikke til i dag, nej. Jeg ser, om vi ikke kan få nogle flere indenbords i dag. Nå, det gik lidt bedre med fiskeriet her til aften. Vi fangede 8 fisk i dag. 3 i går, så i går der delte vi 3 og fik 1,5 hver, og i dag der får vi så 4 hver. Det håber vi kan mærkes på energiniveauet i morgen. Lige nu der er vi i gang med at hente brænde, som I kan se her. Har vi hentet nogle stammer, som vi skal have skåret op og have lavet til brænde. Og det kræver også en masse energi. Tidligere i dag der fandt vi også lige lidt kantareller. Så i aften der står den altså på kantareller og friskfanget fisk. Nå, så fik vi grillet de 8 fisk, vi fangede i dag, og spist dem 4 hver. Og man kan allerede mærke nu, at man har fået noget af energien tilbage, man manglede. Så det er virkelig, virkelig dejligt. Jeg håber, det var ved til i morgen, fordi vi får brug for en masse energi i morgen. Der er nok at se til, når man lever på den her primitive måde. Nu tror jeg egentlig bare, at vi vil til at smutte i køjen. Der er ret flot ud over skoven derude, så jeg tror måske lige, at jeg vil flyve en lille aftentur med dronen, inden jeg hopper i seng. Men ellers så er det godnat herfra, og så ses vi i morgen.
Der skulle en UFO i lejren. Så blev det dag 5, og den her morgen var jeg fuldstændig energiforladt. Men efter jeg har fået lidt vand og nogle bær, så går det meget bedre. Så fik vi tømt nettet, og her til morgen var der 2 abborrer i. Så det blev vores morgenmad sammen med lidt kantareller. Det er en god start på dagen. Så vi er på vej ud og tjekke fiskenettet for anden gang i dag. Vi håber, at der er lidt fisk her til aften også. Vi har lige taget en middagslur, og vi har bare ikke noget energi lige nu. Alt det er sgu hårdt. Er der en? Er den væk? Ja. Så kom der altså regn igen. Vi nåede kun lige at få tjekket garnet. Og der var en ørred i garnet, men den slap desværre væk. Det var virkelig antiklimaks. Vi har slet ikke lovet regn, så vores camp er slet ikke bygget til stormvejr og regnvejr. Der skulle være solskin, 23-29 grader hele ugen og blæse 2 meter i sekundet hele ugen. Men nu blæser det op, nu begynder det at regne meget, og det tordner. Ja, det bliver sgu lidt spændende. Vi nåede heldigvis lige at få alle vores brænde i tørvejr. Ja. Så blev det dag 6, og mit energiniveau i dag er faktisk overraskende godt. Det er som om jeg har haft lidt et vendepunkt efter i går, på trods af at jeg kun fik måske 200 kalorier i går. Jeg har lige været nede og hentet noget vand, og nu skal vi ud og tjekke vores garn for at se om der er nogle fisk i, så vi kan se om vi kan få noget fedt og noget protein. Vi krydser fingre, men det bliver en god dag. Nå, i går der var der ingen fisk i nettet, det vil sige, at vi fangede ingen fisk i går. Det var så meningen, at vi ville flytte vores fiskenet, men vi endte med at tage det op i stedet for, og så fuldstændig rengøre det, fordi det sad rigtig meget skidt fast i nettet. Og vi tænkte, at det godt kunne være, eller i hvert fald forbedre vores chancer for at fange nogle fisk, at det var rent igen. Så det ikke lignede sådan en grøn mur i vandet. Men inden vi fik det fjernet og flyttet, så fik vi gæster. Vores kontakt for området, Bas, han kom og besøgte os og havde en lille øl med. Så det betyder, at vi ligesom afbrød vores primitive tur der og bevæger os over mod en lidt mere luksustur. Vi havde nogle nødrationer stående i vores bil hen ved Bas, som bor i området. Og dem tilbød han så at køre herud i går sammen med en kajak, vi kan låne af ham. Og det sagde vi ja til. Nu har vi været her halvdelen af tiden, vi skal være herude på naturens vilkår. Og nu vil vi så bevæge os over i en lidt mere luksusfase, hvor vi har noget mad med, så vi kan få noget mere energi og lave en masse projekter, udforske området og ja, bare holde ferie og nyde tilværelsen. Så det vil sige, at vi i dag på dag 7 er i gang med at lave noget lækker mad. Vi er i gang med at bage et brød lige nu over bål. Og dertil så skal vi have nogle pølser og noget æg og bacon, så det bliver det rene luksus. Efter det så skal vi ud og sejle en lille tur på den kajak der op og ned af åen og så se, hvad området har at byde på. Og se om der er nogle spændende områder, vi skal ud og så udforske lidt med en rygsæk på. Så det vil sige, at fra nu af kommer vi til at have en masse energi til at lave en masse projekter, og det vil vi så også tage med på og så vise, hvad det er, vi går og laver. Så fik vi lidt morgenmad, og så tror jeg, vi vil tage ud en lille tur på den kajak, som Bas han kom med i går. Og så sejle en tur op ad åen, og så se, hvad der ligger deroppe. Det er denne kajak, han kom med, så det bliver en fed oplevelse. Lige komme ud og sejle lidt.
Nu skal vi til at have noget mad, og den står på både rådyrkød og elgkød. Det laver vi sammen med nogle kartofler og løg og noget hvidløg og putter det i nogle wraps, så det ser vi frem til. Og åen den så lang, fiske fanger vi i vores natter og spise. En svensk pølseret. Uden pølser. You know, spice it up. You gotta spice it up. You know, spice it up. You gotta spice it up. Så er der mad. Den står på fars af elg og 3 stykker lækker rådyr. Altså nogle kartofler, løg og hvidløg. Og lidt frisk tomat og rødløg. Det bliver sgu ikke meget bedre. Og vi har faktisk også en øl at drikke der til. Oh my god. Hold bare en flue på. Så blev det søndag, og det er så dag 9, må det være. Vi skal have nogle spejlæg, og så tror jeg, vi skal i gang med at rydde lidt op i lejren. Det ligner jo en teenagers værelse herude. Så fik vi ryddet lidt op i campen og lavet en bænk. Og vi har fået lavet noget brænde, fået noget at spise. Og nu tror jeg, vi vil tage ud og kigge lidt på området. Vi har lige fundet et rigtig fedt sted. Et stort åbent sted, hvor man kan se et meget stort område. Og lige bagved os heroppe, der ligger der sådan en lille bakke, hvor man kan gå op på toppen og skue ud over hele området. Og det vil vi prøve at gøre i aften, og så se om vi ikke kan se noget vildt af en eller anden art. Nu er vi lige gået op på toppen af den bakke, jeg snakkede om lige før, og her kan man se, hvor kæmpe et område man kan se ud over. Det er både den ene vej her, men altså også i den modsatte retning. Så det er et enormt stort område. Det er nok en af de bedste muligheder, vi har for at spotte noget vildt. Men vi står faktisk også lige og diskuterer, om vi skal tage en overnatning heroppe. Fordi på den måde, så kan vi både få solnedgang og solopgang. Og det er altså der, hvor dyrene er mest aktive. Og så tror jeg også bare, at det vil være en vanvittig smuk oplevelse. Så det kan være, at vi pakker en taske, og så ender med at sove her i aften. Så blev det aften, og vi har siddet og karpet og hygget os lidt med det her i løbet af dagen. Nu skal vi til at pakke et par tasker, og så skal vi op på den top, vi var på tidligere, og se solnedgang og kigge efter dyr. Så vi pakker lige på tasker, og så er det ellers et sted. Så er vi tilbage på toppen, hvor vi skal sove. Solen den går snart ned, og David sidder herude og nyder det. Nu er vi lige i gang med at lave vores senge. Vi skal sove her på jorden. Vi har lige et skind med, som vi kan sove på, som lige isolerer en lille smule fra jorden af. Men ellers så bliver det bare under åben himmel. Du ser det her. Alt det er bare hindbær. Det ukrudt, de har i Sverige, det er jeg fan af. Vi er godt pakket ind lige nu, fordi der er så mange knot i luften lige nu. Vi er ved at blive et levende. Så vi håber på, at når vi får gang i det bål her, at de så i det mindste lige holder lidt afstand. Vi prøver lige at smide dronen op med hurtigtur, og så se om det er noget ved.
Hej.